God eftermiddag. Hallo? Okay, kan I høre mig? Godt. God eftermiddag og velkommen til den her boglancering. Jeg hedder Martin Aarup. Jeg vil udelukkende lige hurtigt tage ordet for at byde jer alle sammen velkommen. Sige tak til talerne for, at de stiller jer op. De vil få en mere formel præsentation lige om lidt. Og så vil jeg gerne takke to personer. Den ene person, jeg gerne vil takke, det er vores bestyrelsesformand. Det er jo altid klogt for direktøren, når lejligheden byder sig, at takke bestyrelsesformanden. Og jeg har mange grunde til at takke ham, men lige specifikt i dag, så er en tak på sin plads, fordi den her bog ikke var blevet til, uden at Bjørn Høj Jensen generøst var gået med til at sponsorere oversættelsen af bogen til dansk. Så tusind tak, Bjørn. Den anden person, jeg gerne vil takke, det er Ryan, som har leveret et meget, meget stort stykke arbejde med at få færdiggjort manuskriptet sammen med flere andre personer. Tusind tak, Ryan. Jeg ved, det har været et meget, meget stort arbejde, også større end vi forventede, da du gik i gang med at få det gjort færdigt. Så det er jeg rigtig glad for. Og så vil jeg gerne til allersidst, inden jeg giver ordet videre til Ryan, som står for dagen, så vil jeg gerne opfordre jer alle sammen til, hvis I ikke allerede har gjort det, at købe bogen. Man kan få den for den fuldstændig rørende sum af 250 kroner. Og det er altså en heftig rabat. En heftig rabat i forhold til den vejledende. Så det er en unik chance. Brug den. Værsgo, Ryan. Ja, tak, Martin. Det er korrekt. Der har været et større arbejde at få bogen i stand. Det er et større projekt med sådan en interdisciplinær lang bog. Hallo? Okay, jeg prøver at tale lidt højere. Som Martin ganske rigtigt sagde, så var det et meget stort arbejde at få bogen færdig. Især der skulle vi have haft en helt forlag i virkeligheden, men det har vi så alligevel klaret, og det er vi stolte af. Arrangementet i dag, det foregår sådan, at vi har indbudt tre talere til at holde hver sit oplæg om Civilization. Tre talere, der alle på sin måde har haft noget med bogen at gøre. Uheldigvis har vi så haft et afbud i 12. time, nemlig Frederik Stjernfeldt, der har en alvorlig nyresygdom. Det er vi meget kede af, men til gengæld vil vi så både har vi fået lov at få et par deleted scenes fra de andre to taleres oplæg med, og så vil der være en kort pause, hvor man kan gå ud og få gratis vin og snacks som en lille trøstepræmie. Når talerne hver har holdt deres indlæg, så får de lov at kritisere hinanden internt. Måske kritiserer jeg dem også, som tak, fordi de ville stille op. Og interne debat, så stiller af, så kan I stille spørgsmål fra salen. Altså arrangementet vil foregå sådan, at I skal først og fremmest huske at slukke jeres mobiltelefoner. Hvis I skal bruge et toilet, så skal I gå helt ned for enden af gangen, eller der, hvor I kan minde døren på Sabers. Arrangementet har blevet streamet på nettet, skal I være opmærksom på. Og så ellers så er der ikke så meget andet for os, end at sige velkommen til den første taler, nemlig... Nej, hov. Jeg glemmer jo det vigtigste, og det er introduktioner af talerne. Det er ikke sådan set, når der er så mange bemærkninger. Det er den første taler, vi skal høre, det er Katrine Winkelholm, som er forfatter og samfundsdebattør. Hun er uddannet teolog og formand for Trykkefrihedsselskabet, samt medudgiver af Tidehverv. Vi har inviteret Katrine, fordi hun har markeret sig i en række debatter, både med liberale, socialister og sågar andre konservative. Nogle af jer kender måske Kasper Støvring, som mener, at en civilisations værdier er unikke for den civilisation, og så kan en anden civilisation ikke komme og definere sine værdier udefra. Vi kan for eksempel ikke i Vesten definere, at enkebrændinger skulle være forkert. Der har Katrine så bedt sig fri, eller i hvert fald bedt sig om lov til at have sin egen holdning. Og det har vi synes var meget spændende at
følge den internt konservative debat, der foregået der. Og Peter Fibiger Bang, altså lektor, og så i komparativ historie og økonomisk historie, og blandt andet også imperiehistorie, som jo så ligger ret tæt op af det her med de forskellige civilisationer. Og det er Bang på Københavns Universitet. Peter Bang er forfatter til en lang række videnskabelige værker, som sammenligner imperier og civilisationer, hvilket giver ham unikke kompetencer for at udtale sig om Niels Fergusons Civilization. Bang har endvidere været bidragsyder til både Cambridge og Oxford udgivelser om civilisationer og imperier. Ja, så kom introduktionerne også på plads, og nu er det så, vi skal byde velkommen til Katrine Winkelholm. Er den tændt? Ja, den skulle være tændt. Kan I høre, hvad jeg siger? Ja. Det er godt. Jamen, jeg vil tale meget langsomt, for vi har meget tid. Og så vil jeg allerførst sige tak, fordi jeg måtte komme. Og så vil jeg begynde med at fedte lidt og sige, at jeg synes, det er et glimrende initiativ, at den er blevet oversat og udgivet på dansk. Jeg synes, det er virkelig en opgave for sådan noget som Cepos og nu hvor jeg kan sige så meget, så vil jeg så tilføje, at jeg hører til dem, der engang vil kritisere Cepos for at være for ensporet økonomisk, og jeg synes, det her er et eksempel på, at Cepos også varetager noget andet. Niels Fergusson er jo noget af en mediestjerne, bestsellerforfatter. Selv DR har sendt en af hans tv-serier. En smart ung mand, var jeg lige ved at sige, i hvert fald midaldrende mand. Jeg må så også kalde, at vi har lidt... Da vi fik det at læse Civilization første, så jeg bare på billedet og sagde, hold da op, altså, sikkert en Carl Smart. Vi kalder ham lidt professor Smørhår hjemme hos os, fordi der er sådan noget Carl Smart over ham. Men han er jo, det jeg egentlig bare vil sige med det, det er ikke, jeg vil sige noget ondt om Niels Fergusson, andet end at han... jeg vil egentlig bare sige, at det er mærkeligt, at det er Cepos, der skal oversætte den her bog, fordi han er sådan en stjerne og er så god, en dygtig, en formidler. Det her er jo en bog, der er virkelig skrevet for at opsummere hans forskning og formidle en meget bred læserskare. Det helt oplagte havde jo været, at det var et af de store forlag, der havde påtaget sig at oversætte den og udgive den. Det er ikke sket, og det synes jeg er tankevækkende, men så synes jeg, det er meget rigtigt og smukt, at Cepos træder til og sørger for at gøre den tilgængelig for en større læserskare på dansk. Og jeg vil også rose oversætteren. Jeg kan godt lide David Græs som oversætter. Han hører til den skole, der når han støder på King James Bible og skal oversætte til dansk, oversætter han den til Kong Jakobs Bibel, ikke Kong James Bibel. Sådan noget, det kan jeg godt lide. Han er nemlig så god, så meget hjemme i engelsk, at han ikke forfalder til anglicismer. Og det synes jeg er et forbillede for mange andre. Så meget som indledende bemærkninger. Jeg vil sige lidt mere om Fergusson. Da jeg læste den igen, tænkte jeg, at det var slående, at man kan fornemme, synes jeg, at Fergusson er rundet af en rig og frodig angloamerikansk konservativ tradition. Når man læser det, så vil man måske sige, at med mange danske øjne vil man have placeret sig i et kættersk sted, i hvert fald som udtalt liberal konservativ. Men hans tilgang, og det kan selvfølgelig være hans enorme selvtillid, men hans tilgang er ikke præget af en eller anden indædt polemik imod hans modstandere. Det er heller ikke præget af en hel masse defensorat og sådan et forsøg på at komme hans kritikere i forkøbet. Når han gennemhejler Karl Marx, det gør han virkelig, og Rousseau og de andre skurke, han støder på i hans gennemgang, så gør han det med en selvsikker selvfølgelighed. Han risikerer ikke sit gode navn og rygte for det, og han risikerer ikke sin karriere ved at være det, som man i mangel af bedre kan kalde for klart borgerlig. Og nu kan jeg i min
min medtaler jo korrigerer mig, hvis jeg tager fejl, men jeg synes ikke, vi har en pendant til ham i dansk offentlighed og i dansk historieskrivning. Jeg kan ikke forestille mig, at der kommer sådan en højprofileret borgerlig historiker, som Niels Ferguson, som bliver udklækket på et af historieinstitutterne på de danske universiteter. Det kan jeg umiddelbart ikke se for mig. Bogen vil give os svaret på, hvad det er, der har gjort Vesten så enestående stærkt siden 1500-tallet. Hvad er kernen i Vestens civilisation, lyder spørgsmålet. Og Ferguson's svar er jo som bekendt de seks killer apps, de seks særlige ting, der har gjort Vesten stærk. Konkurrence, den videnskabelige revolution, retssikkerheden, moderne lægevidenskab, forbrugersamfundet og arbejdsetikken. Men jeg synes, det som egentlig er spændende ved ham, det er det, der ligger bag de spørgsmål, han stiller. Og det, der ligger bag hans interesse for svaret. Det er bekymring. Det er der ikke lagt skjul på. Dyb, dyb bekymring på den vestlige civilisations vegne. Og det er sådan set det, der er hans grund, det er hans tilgang til emnet, som han siger. Det er nemlig kun ved at udpege de sande årsager til det vestlige overherredømme, at vi med nogen som helst grad af præcision kan vurdere, hvor tæt vi er på vort forfald og undergang. Og her står ordet forfald også oppe. Det er jo en frygt for forfaldet, eller i hvert fald en forfaldsbeskrivelse, som bogen også rummer. Og ordet undergang dukker også op her. Det er jo voldsomme ord. Jeg kom til at tænke på Henrik Pontoppidan, der i 1931 skrev, tilgiv det. Undergangens angst er gået mig i blodet. Undergangens angst er ikke gået Ferguson i blodet. Han fatter ikke for det, som man kan kalde for fatalismens fristelse, men han advarer faktisk eksplicit imod skæbnetroen og imod de her undergangssyner med, hvor man laver en eller anden cyklisk opfattelse af civilisationer, en opgang og en triumfperiode og så en langsom forfaldsperiode. Der er ikke nogen forudbestemt livscyklus. Romerriget, det tog ikke Romerriget 400 år at gå under, det tog faktisk kun en generation ifølge ham. Men han frygter forfaldet, han frygter undergangen, og han diagnostiserer det med det ene formål at finde det rette lægemiddel imod undergangen. Og her fornemmer jeg, at man skal ifølge Ferguson længere ned end de seks killer apps. Og han siger dem selv i et af de afsluttende kapitler. I sin kerne består en civilisation af de tekster, som der undervises i skolerne, som eleverne lærer og som huskes i trængselstider. Kinas civilisation var engang bygget på Konfucius' lære, islam, underkastelsesdyrkelse. Civilisation er stadig bygget på Koranen. Men hvad er de grundtekster i den vestlige civilisation, som kan afstive vores tro på det frie individs næsten grænseløse magt? Og hvor gode er vi til at undervise i dem i betragtning af vores pædagogers modvilje mod formelle kundskaber og udenadslære? Måske udgøres den egentlige trussel ikke af Kinas fremmarch, islam eller CO2-udledning, men af vores egen manglende tro på den civilisation, vi arvede efter vores forfædre. Citat slut. Dannelsen her peger han på. Den er ikke med i de her kapitelinddeling i de her seks killer apps, men dannelsen og derfor og viden og selvtillid, ikke på egne vegne, men på civilisationens vegne. Og forstået på den måde, er bogen jo en del af den medicin, som vi har brug for. Og der er altså dyb bekymring, der ligger bag hans meget veloplagte tour de force gennem de sidste 500 år, og hans ihærdige pædagogiske bestræbelser på at formidle historien. Og det rummer jo både en god og en dårlig nyhed. Den dårlige nyhed er jo frygten for forfaldet, eller frygten sågar for undergangen. Vi gennemlever muligvis Vestens forfald, men den gode nyhed er, at vi selv har midlerne til at bekæmpe det. Forfaldet altså. Nu er jeg jo lidt nok kaldt lidt ind som fru Kristendom, det plejer at være min rolle. Nu er Stjernfeldt her ikke til at være herre antikristendom. Det har vi haft fornøjelse af at optræde som tidligere. Men jeg vil sige noget om ham, om arbejdsetikken og kristendommens betydning. Men inden det, der vil jeg sige lidt om noget af det, som kan være irriterende ved bogen. Altså, fordi det er sådan en det er sådan en hæsblæsende tur gennem så fantastisk mange ting. Det er meget underholdende, der er masser af øjenåbnende anekdoter. Men det går over stok og sten, og derfor bliver det nogle gange ikke meget andet end smagsprøver, man får serveret. Der er for eksempel noget om ejendomsrettens betydning i Englands middelalder med common law, som jeg meget gerne vil have uddybet. Jeg ved ikke ret meget om det, det kan være min
du gør det. Men det er i hvert fald en meget afgørende del af hans argumentation, som jeg ikke kan, som man kun får en smagsprøve på, synes jeg. Så vil jeg give et andet eksempel, som jeg synes er noget af det, som jeg synes gør bogen god, og anderledes end det, som man normalt støder på. Det er hans korte fremstilling af den franske revolution. Den er helt anderledes end den standardforklaring, som jeg selv fik i gymnasiet, og som mine børn får. Nemlig, at det er forfaldshistorien. Det begyndte så godt i juli 89, og så gik det så galt, da vi kom op i 92 og 1793. Det skema afviser Ferguson. Han kan gøre for det første opmærksom på det, som jo er rigtigt, men som ofte glemmes, at vold og pøbelafpresning var en integreret del af revolutionen fra starten. Men han gør også opmærksom på, og det er selvfølgelig hans hovedpointe, at der er de to afgørende revolutioner, der er den franske revolution, og så er der den glorværdige engelske revolution godt 100 år før, er på mange måder væsentligt forskellige. Og han foretrækker så afgjort den engelske. Han vælger, kan man sige, Edmund Burkes parti. Edmund Burke, som han gør en del ud af, og som jo er gået over i historien, som den, der i så tidligt som i 1790 var i stand til at forudse, hvor galt det ville gå med revolutionen. Og det er jo ret fantastisk, fordi der var der altså ikke ret mange, der kunne på det tidspunkt. Men når man så kommer til forklaringen på, hvorfor Burke kunne forudse det, så er det, jeg synes, det bliver lidt hurtigt. Altså, Burke kunne var afgørende imod menneskerettighedserklæringen. Det forfærdede ham. Og det er det, der kommer til udtryk i hans refleksioner om revolution. Og det, som Burke kunne se, og det siger Ferguson, det var, han kunne se Rousseau i den franske revolution. Hvordan den offentlige orden og almenviljen får en kæmpe stor betydning i erklæringen. Og det giver, menneskerettighedserklæringen en magt til at erodere gamle frihedsrettigheder, som er vokset langsomt frem. Men hvad han selv ikke har med, som er nok så vigtigt for Burke, det er, hvad skal vi sige, menneskerettighedernes principielle karakter i den franske, at de tildeles en status som absolute og, kan man sige, evige. Og over for dem står så de frihedsrettigheder, som man kender fra common law-traditionen i England, som jo er vokset frem langsomt og er relative borgerrettigheder. Når de menneskerettighederne, som er udtænkt af franske filosofer, får en absolut status, så kan de jo lynhurtigt trumle de relative rettigheder og ødelægge de frihedsrettigheder, som de har taget århundreder at bygge op, og som jo er den engelske vej, som er altså anderledes end den franske. Og Burke polemiserer direkte imod det, jeg vil bare citere det, fordi jeg synes faktisk, det er så aktuelt i dag. Imod dem, altså menneskerettighederne, gælder ingen moderation eller kompromis. Lad ingen regering håbe på sikkerhed imod disse menneskerettigheder. Disse teoretikers indvendinger retter sig lige så meget imod et gammelt og lykkebringende styre, hvis det ikke stemmer overens med deres teorier, som imod det værste tyranni eller den groveste magtfordrejning. Og her synes jeg, at det bliver ret klart, at Burke er opmærksom på, at det er deres absolute karakter, gør, at de får en anden rolle, og at dermed er den franske revolution allerede afsporet, inden den for alvor er kommet i gang. Jeg synes, det er en skønhedsfejl ved bogen, at det går så hurtigt her, men det er jo så nok også vilkåret, fordi det her er jo netop en opsamlingsbog på meget af den forskning, han har lavet, og her åbnes i hvert fald et vindue til en anden forståelse af den franske revolution, end den, som er den, man hyppigst støder på. Han fremhæver blandt de her seks ting, der har gjort Vesten stærk. Der er der så tre, han især er glad for. Det er ejendomsretten som grundlag for økonomisk vækst. Det er retsvæsenet som bolværk mod individet. Bolværk for individet, må det vel hedde. Og så er det moralen som understøttelse, som fundament. Og der er det så, at han til sidst fremhæver arbejdsetikken, hvor han er inspireret af Max Weber, men han er ikke ukritisk i sin gennemgang af Max Webers teorier. Men det, som er udgangspunktet for Ferguson, det er en ren nytteperspektiv på religionen.
Det var afgørende for Vestens succes, siger han, at den fik altså arbejdsetikken var afgørende for Vestens succes, fordi den fik vesterlændinge til som de første i verden at forbinde mere ekstensiv og intensiv arbejdsindsats med højere opsparing. Altså, den protestantiske kristendom var altså nyttig, fordi den fik folk til at spare op, og så understreger han mere end Weber gør, at den lærte folk at læse og skrive, fordi man skulle kunne læse Bibelen på originalsproget. Så protestantismen får ikke blot Vesten til at arbejde, men får den også til at spare op og til at læse. Og de her tre vigtigste killer apps, nemlig altså ejendomsretten og retsvæsenet og moralen, herunder altså arbejdsmoralen, det er i forfald i dag. Det gør han sidst. Den private ejendomsret krænkes systematisk, og arbejdsetikken, som vi jo en gang imellem taler om, som om den protestantiske arbejdsetik findes derude, det kan vi jo diskutere, om ikke den er kommet på museum for lang tid siden. Den er i hvert fald i forfald ifølge Ferguson. Vesterlændingene er holdt op med at bede og arbejde, som han siger med en selvfølgelig et skjult citat af Benedikt af Nursia, som jo havde som, hvis munkeregel jo havde det motto, ora et labora, altså bed og arbejde. Kirkerne så tomme, i hvert fald i Europa, men i modsætning til Kina, som han til sidst, det vil jeg komme ind på til sidst. Hvad skyldes så den europæiske afkristning? Han peger på John Lennon. Han peger på 68, og her citerer jeg, fordi det er sjældent, synes jeg, at man hører historikere sådan noget her. På den postfreudianske anticivilisation, altså det er 68, som var kendetegnet ved en hedonistisk dyrkelse af selvets glæder, en afvisning af teologi til fordel for pornografi. 68 som anticivilisation. Det synes jeg er godt sagt. Og derfor ender frugten af 68 et andet sted, end 68 selv ønskede det. Og han trækker det op på den her måde. Vi risikerer at stå tilbage med intet andet end et tomt forbrugersamfund, præget af relativisme, en kultur, der tilsiger, at enhver teori eller mening, parte den er lige så god som det, vi troede på før. Til sidst i bogen begynder Ferguson at kredse om, hvad skal vi sige, om der, hvor vi står i dag, og om det, som man kan kalde, altså som er sådan en slags tomhedstema. Og til sidst i bogen synes jeg, at han i virkeligheden stiller flere spørgsmål, end han giver svar. Seks frugter af vestlig civilisation, han har fremhævet, og som jo er en del af kapitelinddelingen, er jo en frugt af en dybere liggende overbevisning, og kan ikke selv bære en civilisation. Den protestantiske arbejdsetik blev jo ikke båret af, at folk troede på den protestantiske arbejdsetik. De realiserede den protestantiske arbejdsetik, fordi de troede på Gud. Så det vil sige, man kan ikke bare sige læse bogen og så sige, men det er det, vi skal. Det kan vi godt, men det er meget usandsynligt, at det får folk til at gøre det. Man kan forstå og værdsætte en bestemt historie og en bestemt tradition, men man den, der får folk til at stå op og spare op og gøre alle de ting, som han påviser har været gavnligt for vores civilisation. Der skal solid åndelig føde til at afstive vores tro på det frie individs betydning i trængselstider, som han selv siger. Og her er det altså ikke nok at sige, at lægevidenskaben er god og at den protestantiske arbejdsetik er nyttig, fordi den har den effekt, den nu engang har. Det er strengt taget nok heller ikke tilstrækkeligt at læse historiebøger, ikke engang hans egne historiebøger. Fordi historien kan ikke selv udfylde den tomhed, som Ferguson, synes jeg, med rette og øvrigt ret skarpsindigt, diagnostiserer i vores samfund i dag. Og derfor kom han også, det han er blevet kritiseret for af flere, at han i en fodnote så siger, han siger altså det som bærer en civilisation i sidste ende, er jo dannelsen, det er, hvad vi læser. Og så laver han en fodnote, hvor han så siger, hvad det er. Han synes, man skal læse, hvad det er den åndelige føde, der skal, hvad det er for en åndelig føde, der skal til. Og jeg har set så Stjernfeldt grinede af, at det var meget, meget britisk. Det var alt sammen britiske bøger, men det er jo så hans, skal vi sige, han er jo britisk, så det er jo fair nok, altså han vælger den i den britiske udgave, men i hans kanon finder man Bibelen selvfølgelig i den gamle, smukke engelske oversættelse, St. James Bible, eller Kong Jakobs Bibel. Burkes skrift om den franske revolution og Darwin og forskellige andre. En sjov blanding, men en blanding med masser af gods i. Denne her, hans private kanon, antyder jo også, at hvor han
hvad han finder er det problematiske ved vores tids hovedkarakteristika. Og her kredser han om trostomheden. Europæernes trosbekendelse er, at de ikke tror på noget. Og nu er det mig, der kommer med et Lennon-citat, men han har selv bragt Lennon frem, men altså i Imagine, hvor Lennon siger, nothing to kill or die for, and no religion to. Men hvis ikke man har noget at dø for, så har man måske heller ikke rigtig noget at leve for. Og Lennons sang har jo faktisk fået, eller bemærket jeg ved OL i London, hvor de har kommet et pigekor ind i hvide kjoler og sang Imagine, som om det var en salme. Den har nogle gange fået en salmelignende status. Ferguson's pointe er, og her støtter han sig til den britiske katolske forfatter Chesterton, er, at det er meget svært ikke at have noget at tro på. Tomheden kalder selv på fylde. Og Chesterton er kendt for at have sagt det her. Problemet med ateismen er ikke, at folk, der holder op med at tro på Gud, ikke tror på noget, men at de tror på hvad som helst. I virkeligheden formulerede Chesterton det lidt anderledes, pointerer Ferguson, og her kommer citatet, det rigtige citat, fra en af hans romaner, der siger en eller anden pater følgende. I svor alle sammen, at I var hårdkogte materialister, mens I i virkeligheden alle balancerede på troens yderste kant, troen på hvad som helst. Tusinder holder i dag ligevægten der, men det er en skarp og ubehagelig kant at sidde på. I vil ikke finde ro, før I tror på noget. Derfor frygtede Chesterton, at overtroen en dag ville drukne den gamle rationalisme og skepsis, der havde kendetegnet det, man dengang kaldte kristenheden. Og Chesterton siger vel i virkeligheden ikke andet, end Bob Dylan siger i sangen You Gotta Serve Somebody. It may be the devil, or it may be the Lord, but you gotta serve somebody. Det kan være skidt, det kan være kanel, det kan være hvad som helst. Og Ferguson mener så, at Chestertons advarsel, hans profeti, er gået i opfyldelse. Han siger, Vesten i dag svømmer over af postmoderne kulter, hvoraf ingen tilbyder noget, der er bare en brøkdel så økonomisk ansporende, eller så fremmende for den sociale sammenhængskraft som den gamle protestantiske etik. Altså han er hele tiden, det er godt, altså troen skal helst også give sig spor i form af økonomisk fordele. Det er sådan lidt sjovt, men spørgsmålet er, om ikke han har ret. Så slutter han af med at pege på det sted, som ud over USA, hvor kristendommen er i kæmpe stor fremgang, og det er i Kina. Og jeg har ikke grundlag for at kunne gå det efter i sømne, hvor meget ret han har. Men hvis det er rigtigt, det billede, han tegner her, så er det i hvert fald meget tankevækkende. Og nu jeg har tid, så kan jeg lige sige, at han jo selvfølgelig siger, jamen, hvorfor er der så stor forskel på Europa og USA? Altså i USA har troen jo fremgang, mens den stagnerer i Europa. Og i første omgang siger han, at det er fordi, vi har konkurrence. Der er konkurrence i USA, der er kirkerne privatiseret, vi har ikke folkekirkerne. Men når han så går ned i detaljerne, blandt andet i, jeg tror det er den by, der hedder Springfield i Missouri, han analyserer, så er den der konkurrencekristendom, som vokser i USA i dag, det er en forbrugskristendom, kalder han det, som er sådan en brug og smid væk religion, som egentlig ikke giver det moralske rygstød, som er det, han egentlig efterspørger som en god anglikaner. Så det er ikke sådan, at han siger, at USA det er helt fantastisk, hvad jeg egentlig havde på et tidspunkt, han mener. Det er der jo rigtig mange, der siger, fordi der har du ikke statsstøtte til kirker, der har du den frie konkurrence, men det er ikke gjort med det. Og så slutter han altså af med at pege på Kina, at der vokser kristendom eksplosivt samtidig med, at væksten også vokser. Og han siger ikke, at der er en sammenhæng, han peger bare på det. Der trykkes ifølge ham flere bibler i Kina end nogen andre steder. Så siger han, ironisk nok skabte maoismens utopisme en tørst, som kun kristendom er i stand til at stille. Og det synes jeg også er interessant, fordi maoismen under kulturrevolutionen blev sagt i Kina, at kristendommen kom på museum, der var helt forældet, og så pludselig så på de her åndeligt udtørrede områder, der kommer pludselig en efterspørgsel. Ferguson
gør meget ud af at citere nogle kinesiske forskere, der har gjort, som har interesseret sig for kristendommens betydning for Europa. Og han giver ikke rigtig udtryk for, om han er enig med den her forsker eller ej, men jeg vil citere ham det her til sidst. Og jeg synes, det er morsomt, for det lyder virkelig som om, den her kinesiske forsker har nærstuderet Kai Sjölanders bøger. Så jeg vil slutte mit oplæg af med et citat. Og som sagt, det her det er ikke Ferguson, der siger det. Han lader det bare stå og lader egentlig konklusionen blæse i vinden. Men her kommer citatet, og det er, jeg har set på Vesten. Vi blev bedt om at se på, hvad der kunne forklare Vestens overlegenhed over hele resten af verden. Først troede vi, det var fordi I havde kraftigere end vi havde. Så tænkte vi, at det var fordi I havde det bedste politiske system. Derpå satte vi fokus på jeres økonomiske system. Men i løbet af de sidste 20 år er det gået op for os, at kernen i jeres kultur er jeres religion, kristendommen. Det er derfor, Vesten har været så magtfuld. Det er det moralske grundlag, som kristendommen udstyrede samfundet og kulturen med, der muliggjorde kapitalismens fremkomst og derefter den vellykkede overgang til demokratisk politik. Det er vi slet ikke i tvivl om. Det er der sikkert andre her i selskabet, der er i tvivl om, men hermed vil jeg sige tak for opmærksomheden. Ja, tusind tak, Katrine. Det du sagde om, at der i virkeligheden skal et helt forlag til at producere sådan en udgivelse her, det var også noget af det, jeg prøvede at sige på min egen måde. Nej, jeg synes, det er en flot udgivelse. Ja, ja, men det er også en stor, som du var inde på, det er jeg meget enig i. Ja, ja, men det kommer senere. Vi tager dem senere. Og den anden ting, du sagde om, at bogen den slutter af med flere spørgsmål, end den giver svar, det er også meget enig med dig i, det er der mange, der nok har bemærket. Og det synes både en styrke og en svaghed, for som du så var inde på, der kan man så fylde sin egne svar ind til sidst. Og der fulgte så nogle meget originale, som jeg er glad for at have hørt, nemlig kristendoms betydning. Der havde vi næppe fået fra Stjernfeldt. Men næste taler er Peter Bang, lektor i komparativ historie ved Københavns Universitet, som formodentlig vil give mere videnskabeligt eller, hvad skal man sige, historiefagligt overblik. Kan I høre mig? Går det godt nok igennem? Også nede på de bagste? Ja. Jeg havde også glædet mig til at... Altså, det var ikke så godt, at jeg blev sat i videnskabsmandens rolle, ikke? Fordi nu betyder det jo så, at mit foredrag må blive det kedelige. Nå, okay, ja. Fordi jeg skulle ellers til at sige, at jeg har også glædet mig til at sige, at, at nu, når vi har hørt om både kristendom og sådan, videnskab, så glæder jeg, så vil jeg jo sige, som historiker er jeg glad for at omfavne dem begge. Sådan en diskussion om videnskab eller religion, kristendom i det her tilfælde, har været afgørende ud fra en historisk sige, at det er vanskeligt at afgøre, fordi de har jo begge to været til stede. Der har været ateister, der har leveret afgørende bidrag til europæisk civilisation. Der er kristne, ikke? Så hvordan kan man tænke de to ting ud fra hinanden? Altså, de hænger simpelthen sammen. Så som historiker vil jeg sige, at de har været en del af det hele, ikke? Nå, men hvad er mit eget indtryk af den her bog? Altså, jeg har faktisk altid været glad for Ferguson. Ikke specielt for den her bog, men for nogle af hans øvrige bøger. Det her det er, hvor efterhånden Ferguson er blevet sådan lidt en stor tv-stjerne, og det kan man også godt se. Han har et stort amerikansk publikum, han skal appellere til. Jeg tror også, det er derfor, at han har så travlt med kristendommen til sidst, hvis jeg skal være ærlig. Der er en hel masse kristne konservative i USA, der gerne skulle købe den her bog. Så passer det rigtig godt, at den kommer ind på den måde. Men jeg tror, altså, det ville være min ondsindede udlægning af det. Nå! Hvordan skal man karakterisere den? Det er meget rigtigt, det er den der Oxford Don, der holder sit foredrag for folk. Og det er der styrker, men det er også svagheder i. En af styrkerne, det er, at han er utrolig belæst, og han taler ret bramfrit og frit for leveren. Det er en fornøjelse at læse i den forstand. Til gengæld er der altså også sådan lidt om netop, altså, men vi kender også alle sammen herreværelsets bramfrihed. Det kommer også nogle gange, der flyver sgu nogle fingre af panden til tider, og der kommer nogle flotheder, hvor man må sige, hvordan hænger de her ting egentlig sammen? Lad mig give et rigtig godt eksempel. Han gør, det nævnes, man gør, han gør egentlig rigtig meget ud af det. Hvis nu, for eksempel, han nævner de her, han har 6 killer apps, vi kan godt lige tage dem igen, det er konkurrence, det er ejendomsret, så er der videnskab, ikke? Hvordan er det nu? Og så kommer, lige til grund, jeg skal lige have det her. Konkurrence, videnskab, ejendomsret, lægevidenskab,
I kan godt se, videnskab, lægevidenskab, det er sådan, der skal også være så mange kapitler, kan I godt høre. Ikke? Så skal der være forbrug, og så til sidst skal der være arbejdsetik. Ikke? Men hvad var det, Weber han sagde om arbejdsetikken? Ja, han sagde, at det, der var afgørende for kapitalismens udvikling, det var, at Benedikts ordensregel derom, at man skulle bede og arbejde, den var ellers i klosteret, og så blev man meget disciplineret. Protestanterne tog den så ud af klosteret og bragte den ind i den verdslige verden, hvor det så blev til en slags cocktail om, hvor man havde travlt med at arbejde, men ikke forbrug. Man sparede op og geninvesterede sine gevinster i mere produktivitet. Se, hvis vi nu forestillede os sådan et samfund i dag, det ville jo føre til øjeblikkelig økonomisk katastrofe, fordi alle arbejdede og sparede op, og ingen forbrugte. Men hele vores økonomi er baseret på vækst og overforbrug. Og den der konflikt gør han slet ikke noget ud af. Tværtimod virker det som om, at det her forbrugersamfund, som på den ene side er en af vores killer apps, ikke, er altså med til at underminere vores åndelighed, og så går det galt. Jeg tror faktisk, at læren af den vestlige civilisations historie er langt mere kompleks end det. Det skal jeg jo sige, jeg er videnskabsmand, så det er min ret. Nå, så meget slags. Der er, så jeg vil sige, at den er så fuld af indre selvmodsigelse, og egentlig også, den mangler lidt sådan en både begrebslig og logisk finpolering, sådan så tingene faktisk hænger bedre sammen. Altså, der er afslutningskapitlet, der er sådan et analytisk afslutningskapitel, der handler om årsagerne til det. Men egentlig til, at han nu mener, at Vesten er i forfald. Men egentlig er konklusionen på det kapitel, at forfald, det kan komme som en tyv om natten, og vi kan ikke rigtig forklare det. Og så er der jo altså 500 sider, eller meget 350 sider inden, hvor man så siger, hvad skulle vi så, altså alle de her ting, alle de her symptomer, du ser på forfald, jamen det kan jeg jo ikke engang se, at det er symptomer på forfald, for vi ved faktisk ikke rigtig, hvornår forfaldet kommer, og vi kan ikke forklare det alligevel. Så man kunne godt sådan ud fra sådan en historiografisk synsvinkel ønske sig en lidt mere skarp poleret bog. Når det så er sagt, ikke, så er den simpelthen bare velskrevet, og den er propfuld af spændende eksempler og alt muligt andet. Derfor vil jeg nu så prøve at sætte den ind i nogle sådan, hvad skal man sige, forskellige former for kontekst, og jeg vil tale lidt om historiografi, verdenshistorie, placere den ind i forhold til det. Så vil jeg placere den ind i forhold også til den her diskutere lidt hans forestilling om så vil jeg komme lidt med hans forestilling også om konkurrencepræget økonomi, og hvad vi egentlig kan forstå det. Og så til sidst skal vi også snakke lidt om imperialisme. Lad os nu starte med det her med verdenshistorie først. Hele Fergusons idé der om de her killer apps, det handler det simpelthen om at sige, at Vesten, altså verdenshistorien er lige med Vestens historie, kan man næsten sige. Og så er der så en række opfyldelser i Vesten, som alle sidenhen har haft brug for at downloade. Og det var så de her seks temaer, som vi snakkede om. Så Vesten er altså, eller verden er altså blevet vestliggjort, grundlæggende set. Hvorfor skriver han den historie? Ja, det gør han, fordi at der har været en stor udvikling inden for historiefaget. Det omtaler man normalt som global historie. For 100 år siden, når man skrev verdenshistorie, så viste det sig, det kunne man for eksempel se, hvis man nu slår op i den moderne historiefags grundlægger, Ranke. Hvis man nu skriver, han skrev en verdenshistorie, da han begyndte at blive pensioneret. Og hvordan så den så ud? Ja, det viste sig, det var Europas historie. Hegel inden da fortalte også verdenshistorie. Og det var sådan, at der skete ingenting i resten af verden, og så skete der noget i Europa. Og så på et tidspunkt, så bliver resten af verden involveret i Europas historie, og så bliver de også en del af verdenshistorien. Så det er jo en historie, der er utrolig god til at overbevise europæere. Men flertallet af verdensbefolkningen er faktisk ikke europæere, så derfor har de som regel svært ved rigtig for alvor at tro på den historie. Så derfor har der været en stor bølge, der handler om at kunne sige, hvordan kan man altså skrive en global historie, som sådan set også altså ikke sætter det meste af menneskeheden uden for parentes det meste af tiden. Det har jo givet alle mulige former for resultater. Nogle af dem har været sådan lidt vel politisk korrekte. Det handlede om at vise, at de vidste, også folk i Vesten var onde, og så var folk og andre steder, de var fulde af dynamik og interessante tanker og idéer. Og det er det, Ferguson reagerer imod. Det er derfor, han skriver den her bog. At det er godt nok med alle de andre, men faktisk i virkeligheden, det er nemlig de andre, resten, ikke? Og så er der jo et Vesten. Det er det, det handler om, og det er dem, vi skal fokusere på. Det er der, hvad skal man sige, det afgørende udspiller sig.
Der er også andre, der har prøvet på det her, og de prøver på at gøre det her lidt mere nuanceret, fordi de siger, Ferguson det her? Han prøver på at sige, jamen altså, der er selvfølgelig en stor, kompleks verdenshistorie. Men der sker noget nyt med det, at den moderne verden udvikler sig. Og de her nye institutionelle udviklinger, de tager altså udgangspunkt i Europa, og dem vil vi godt forstå. Men selvom man har den indstilling, eller den ambition, så kan man faktisk godt også få de andre med. Og det synes jeg ikke rigtig lykkes for Ferguson i den her bog. Det er virkelig resten, ikke? Og så de kommer lige faktisk, Kina kommer sådan lidt med som et mislykket, kedeligt, stagnerende imperium til at starte på, og så kommer det med til sidst, når det igen bliver industrialiseret og åbenbart også kristent. Men indimellem, så er der, der er ingen aktører uden for Vesten i den her verden. Man kan også se, at for eksempel en af hans store angrebspunkter undervejs, det er Gandhi, ikke? Som handlede om at både at tage del elementer af den liberale vestlige tradition til sig, ikke? Men så samtidig også insistere på en indfødt, der ligesom kunne omforme de her ting. Ikke? Og Gandhi får det ene spark efter det andet. Ikke? Nogle af dem selvfølgelig fortjente, men måske trods alt nogle af dem heller ikke sådan helt fortjente, vel? Fordi han står for en lidt anden måde at se på de her ting på. Hvis man nu skulle prøve på at sætte det, den der institutionelle nyudvikling med moderniteten ind i et lidt bredere globalt historisk perspektiv, med et meget dyb sådan historie, så vil jeg lige prøve at vise jer, det kan man gøre ved at vise jer et par kort. Se her. Det er jo herligt for mig at være med. Jeg ved ikke en pind om det hele, for jeg ved kun noget om måltiden. Så derfor kan man jo lystelig gøre mig klog. Sådan ser verden ud omkring 500 før Kristi. Der er skabt det store Achæmenide-rige, og der er nogle små krigende stater over i Indien, og så lidt senere kommer Mauryerne til imperiet til Indien. Men inden for det her bånd, det er sådan det, man vil kalde den civiliserede del af verden på det her tidspunkt. Den har altså den størrelse der, og det er de mest komplekse samfund eksisterer. Så sker der lidt. Der kommer blandt andet en, det hedder Alexander den Store og sådan noget, så får man dem, jeg ved en hel masse om, det er nemlig romerne. I kan godt se, at så er der dannet sådan det der arkæmenidiske verdensrige her i midten. Det er sådan, der er skabt nogle store imperiedannelser, der er bredt på tværs af Asien. Man kan altså sige, at det er helt grundlæggende set, at den civiliserede verden er vokset. At det er egentlig det, der sker i oldtiden. I den klassiske oldtid, det er, at den civiliserede verden vokser. Der bliver flere mennesker, der lever under sådan nogle komplekse agrarsamfund, hvor man udvikler interessante skrifttraditioner, som bliver grundlag til det, for det, vi kalder civilisationer i dag. For eksempel kristendommen udspringer af romeriet, og konfucianismen bliver ophøjet til en slags form for lærdomstrakteret doktrin inden for det hankinesiske imperium, osv. Undskyld! Det var sådan der, ikke? Ja. Så kommer vi til middelalderen. Der ser vi nogle flere. Der er et nyt stort imperium af samme slags. Det er det arabiske kalifat. De mente, de fuldendte. Nogen vil argumentere for, at de fuldender oldtiden, fordi de kommer efter. Først kommer der Moses, ikke? Så kommer der Jesus, og så kommer der til sidst Mohammed. Ikke? Så de kom til at simpelthen slutstenen på oldtiden. Det kunne man godt argumentere for. Hvorfor? Fordi de forbinder både Persien og store dele af Romeriet under den samme imperiale paraply. Så det kunne man godt argumentere for, hvis man ville. Så er der også et nyt stort kinesisk dynasti, vi kalder Tang-dynastien. Men godt se, der sker ikke så meget lige i den her middelalderlige verden, da de to store gamle imperier i den vestlige del af Asien bliver forenet med hinanden under Abbasidernes kalifat. Men i øvrigt så vokser den der civilisation ikke så meget i den her periode. Så tager vi op i tidlig moderne tid. Der kan vi godt se, at nu menneskeheden, den civiliserede del af menneskeheden, vokset voldsomt. Vi har stadigvæk de her imperier. Nu er et meget, meget stort imperium, næsten et nyt romerrige i form af osmannerrige. Vi har et stort persisk rige i centrum. Vi har et meget, meget stort indisk imperium. Og vi har et endnu større kinesisk rige, end vi nogensinde har set før. Så der er, som man kan sige, der, hvis man ser på det her, at der er så sådan, hvis man kigger på et langt historisk perspektiv, der er der så altså sådan en generel tendens for, at den civiliserede samfundsform udbreder sig og vokser. Og så sker der noget nyt her. Den breder sig nemlig også herop i Nordeuropa. Og den breder sig faktisk også, det har jeg ikke med her på kort, den breder sig faktisk også hernede i Sydøstasien. Og det fører faktisk til nogle nye udviklinger, som ender med, at man begynder at få koloniimperier, oversøiske koloniimperier, og tog vi et kort mere med, så vil vi så få den der dominans af de her europæiske stater
ud over hele verden. Altså det, vi kalder den europæiske kolonialisme. Så de her institutionelle nyudviklinger, der sker i Europa, foregår altså på en baggrund af en generel civilisationsproces, hvor civilisationen og de komplekse samfund udvider sig drastisk. Ikke? Så der er altså både noget, hvor man har til fælles med alle dem her de andre, og så er der også noget, hvor man adskiller sig. Altså, men det er ikke tilfældet, at man har sådan en statisk, stillestående orient, og så har man så en dynamisk vest. Der er en mere dynamisk vest overfor et knap så, men stadig relativt dynamisk resten del af verden. Den slags nuancerede fortællinger bliver der ikke så meget plads til hos Ferguson. Og derfor, hvis man havde spurgt mig, så ville jeg jo have sagt, at man skulle oversætte den her bog i stedet for. Som måske inden for global historie er den sådan mest nuancerede, men også samtidig faktisk kan I se her Niall Ferguson, A Masterpiece. Som, den er altså anses for at være inden for genren, så formodentlig en af de bedste af dem her. Så det er så hermed anbefalet. Nu kan man jo starte med Ferguson, og så skal man bagefter gå videre til Bailey. Godt. Så meget for den globale historiske kontekst, ikke? At i den, men også lidt en reaktion, ikke? Han vil godt tilbage til en lidt mere gammeldags måde at se Vestens indflydelse på resten af verden på. Det tror jeg desværre ikke, der er nogen grund til at tro på, vil få nogen, har nogen langtidsholdbare gang på jord. Hvorfor? Ja, fordi de andre, de såkaldte andre, de blander sig altså, de skriver også historier og byder ind med hvordan verdens historie egentlig kommer til at se ud. Og det vil sige, at Vesten får ikke længere det der, kan ikke længere foregive, at man har et monopol på at forklare, hvordan verdenshistorien egentlig hænger sammen. Det er simpelthen allerede ved at blive nedbrudt. Og det vil så nogle fortællinger, som Ferguson også kom til at lide under. Nå, så ikke mere PowerPoint. Så skal vi kan måske lige bare gå tilbage, så vi kan huske overskrifterne for det, jeg gerne vil snakke om. Lad os så snakke om den der forfaldsfigur, som så dominerer så meget på Ferguson, at Vesten er i forfald. Der er noget sjovt med det der, hvorfor den der pludselig... Altså, hvis man nu er historiker, så går man jo altid og tænker meget over hukommelsen, ikke? Hvis man nu kan huske. Jamen altså, da jeg skulle starte på universitetet, der var vi alle sammen fuldstændig ekstatisk lykkelige. Vi havde lige vundet den kolde krig, mente vi jo, og det havde vi vel. Og muren var falden, og det hele så fantastisk ud, og nu ville historien slutte, kunne Fukuyama fortælle os. Så startede jeg på historiestudiet, så det troede jeg jo så ikke rigtig på, fordi så var det jo sådan... Jeg regnede ikke med, at jeg skulle uddanne mig til arbejdsløshed. Så det var måske den der jubeloptimisme, var måske ikke rigtig, men den der forfaldstanke, er den nu egentlig også sådan helt fair? For 10 år siden troede vi, at vi skulle ud og lave et nyt vestligt imperium, der skulle sætte orden og demokrati i verden. Det lykkedes så heller ikke. Det kunne man nok godt have regnet ud på forhånd. Fordi det ikke lykkedes, hvorfor skulle det så være udtryk for sådan en super forfald? Hvis man også tænker lidt på, altså hvis man egentlig skulle tænke på forfaldstænkere i den her sammenhæng, så er de store forfaldstænkere, det er jo sådan nogen som Oswald Spengler med hans Vesterlandens undergang. Ikke? Hvornår beskrev det? Det skrev han lige efter Første Verdenskrig. Og der kunne man da forstå, at man ville snakke om Vesterlandens undergang. Ikke? Der havde været en gigantkrig, hvor man havde både stor magt på hinanden, ikke? Og der skulle komme en til, hvor folk endte med at smide atombomber i hovedet på hinanden. Så det var da et forfald, ikke? Men vi lever i en verden, der er relativt velstående, og faktisk mere velstående end nogensinde. Og det kan også godt være, at vores kerne mangler, Katrine, ikke? Men folk nægter sgu at dø, ikke? Altså, vores store udfordring er faktisk, at de ikke dør tidligt nok, ikke? Der er jo altså noget, der gør, at det faktisk ser ud til at fungere ret godt, og trods alt. En af de figurer, der inspirerer forestillingen om Vestens forfald, ikke? Det er romerriget. Ah, så romerriget, det forfaldt. Og nu kan han så fortælle os, at det gik så ret hurtigt, nemlig på 50 år. Men det er faktisk ikke rigtigt, at det gik så hurtigt, fordi romerriget bestod jo. Der var nogle provinser i romerriget, der stoppede med at være under den romerske kejser, men en stor del af romerriget fortsatte jo lystigt. Faktisk, det var den der del af romerriget, der fortsatte lystigt. Det var faktisk den, der endte med at give os romerretten. Hvis det ikke havde været for den del af romeriet, der overlevede og fortsatte efter at det her forfald i det 4. århundrede i den vestlige del af romeriet, altså den, så havde vi ikke haft romerretten i dag, for eksempel. Forfald er altså ikke nødvendigvis sådan altid sådan noget, der bare går så eksplosivt. Var det nu egentlig også en forfaldsfase, den der med romeriets historie? Hvis man nu er Ferguson selv, ikke, og han tænker hans verden, ikke, hvad var hans sidste kapitel? Det er kristendommens afgørende betydning for vestlig civilisation. Jamen, hvad sker der i senantikken? Ja, der kommer kristendommen jo til.
hvorfor skulle man beskrive, hvis man nu har Ferguson's syn på verden, hvordan pokker kan man så få sin antikken til at blive til en forfaldsperiode? Det er jo den, han har sagt, jublende triumf, kristendommens jublende triumf, der kommer ind. Den protestantiske arbejdstik havde aldrig kommet til sig selv, hvis, eller kommet til overhovedet, det var slet ikke været en mulighed, hvis det ikke havde været for den senantikke udvikling af en kirkekristendom. Så hvorfor pokker skulle man fortælle den historie som en forfaldshistorie, hvis det nu er kristendommen, der kommer frem? Men det er da egentlig lidt underligt, ikke? Nå, lad os gå lidt videre. Så kommer vi til det. Jeg har lovet at snakke også om det økonomiske, det vil jeg også meget gerne. Se, han har ejendomsretten som det centrale punkt der, og han har konkurrencen. Konkurrencen mellem stater og konkurrencen mellem individer, som er helt centralt. Det skaber dynamik. Og det er også, det vil jeg godt skrive under på. Nå, men når man så går i gang, hvis man nu så læser økonomiske lærebøger, ikke? Eller bare læser Adam Smith, som han jo gerne vil have. Han vil jo gerne have, at vi skulle læse Adam Smith. Ikke? Det er jeg helt vild med på. Altså, jeg har begge bind derhjemme stående, totalt overannoteret. Det er en af de bedste bøger, der nogensinde er skrevet om økonomisk historie. Ikke om økonomisk teori, er jeg sikker på, men faktisk om økonomisk historie. Hvad siger Smith i den der? Jamen, han siger det der med, at nu, hvis nogle mennesker de handler med hinanden, så bliver vi alle sammen rigere, og så behøver vi ikke føre krig. Nå. Ja, hvad sker der i dag? Men der handler mennesker med hinanden som aldrig før. Og vi bliver rigere. Men det gør man på dem, man handler altså med også. Det vil sige, for eksempel Kina bliver rigere også. Så at Kina bliver rigere, bliver så til en forfaldshistorie for Ferguson, fordi at så kan vi jo ikke længere dominere dem på samme måde, som vi kunne førhen. Men vi har jo fået noget andet i stedet for. Vi har jo fået øget velstand. Er det virkelig så slemt? Der synes jeg faktisk, at hvis jeg skal være sådan lidt provokerende der, ikke? Hvorfor har Ferguson ikke større tiltro til en af de her vestlige grundfortællinger, som han faktisk selv abonnerer på eller advokerer for? Hvorfor tror han ikke mere på det frie markeds evne til at skabe velfred og velstand for alle? I stedet for at se det som en slags forfaldshistorie. Se, romerne, da de forfaldt, ikke? Da romerne mistede deres imperium, altså da Rom som by stoppede med at være hovedstad for et stort imperium, så blev Italien økonomisk set langt mindre fattig. Man kan se, og alle turister, der kommer til Rom, har set det uden rigtig for alvor at tænke over det. Hvorfor? Fordi hele det gamle Rom er jo bygget i alle de her ruindynger, som I har lagt, hvis man lægger mærke til det. Der er spolier, som det hedder, altså alt muligt. Man har simpelthen brugt det antikke Rom som slags stenbrud for nye byggerier lige siden. Ikke? Og masser af ruinerne er faktisk også blevet overtaget og bygget om til huse, den slags her. Og det skyldes jo, at det der kejserstad Rom var så stor, så middelalderens befolkning, som havde en meget mindre indtægt, for de havde ikke hele det der imperium at trække skat og indtægter ind fra, de kunne simpelthen ikke fylde den der by ud, så de boede bogstaveligt talt i et stenruindynge brud i 1500 år indtil renæssancen, 1000 år indtil renæssancen igen. Og ikke engang der, på det tidspunkt, blev byen så stor, som den havde været under kejserne. Så Roms forfald, eller Romerrigets undergang i vest, blev en slags økonomisk ikke katastrofe for Italien, men altså det blev i hvert fald synligt fattigere. Men hvad har tabet af de store koloniimperier betydet for europæerne, og sådan set også for amerikanerne? Kan vi blive en rigere? Altså, hvor vil man helst bo? I England i 1930 eller England i dag? Jeg ved ikke godt, hvor jeg gerne vil bo i, altså hvis jeg bliver spurgt. Mine livsudsigter vil være langt bedre i dag end dengang. Så er det en forfaldsfortælling? Ja, det har jeg altså faktisk meget svært ved og vanskeligt ved at forstå. Ikke? Men det er jo selvfølgelig en fortælling, der ikke længere er heroisk. Altså, vi er ude at erobre og dominere, men det er sværtimod en borgerlig fortælling, der handler om arbejde efter fuldt og forbrug. Ikke? Og driftige mennesker, der så bagefter også bruger deres penge og lever under meget høj velstand. Jamen, det er da fantastisk. Det er da ikke nogen forfaldsfortælling. Det er sgu da en jubelfortælling i mit univers. Nå! Så kommer vi til imperialismen. Ja, men jeg er også, det er simpelthen på sidste. Nu har vi snakket om økonomisk triumf, vi har snakket om forfald, og vi har snakket om verdenshistorie. Nu skal vi tale lidt om imperialisme til sidst. Fordi Ferguson har så den idé, at imperialismen, ikke, som han nu begræder tabet lidt af i en eller anden forstand, at det var også en god ting. Ja, hvad skal man sige som historiker til det? Altså, jeg har sådan lidt, at imperialismen var både den europæiske koloniimperialisme. Han havde naturligvis nogle gode ting, og den havde også nogle dårlige ting. Nogle af de gode ting med europæisk koloniimperialisme handlede om, at det var så faktisk nogle af de her koloniserede områders adgang til at få del i moderniteten.
Noget af det dårlige ved den var så til gengæld, at af og til var det faktisk en ret ubehagelig udgave af moderniteten, som de her koloniserede områder faktisk fik adgang til. Og om europæisk kolonialisme var en god eller en dårlig ting, det ved jeg sådan set ikke rigtig, hvad jeg skal sige til. Det er lidt ligesom at spørge om, den var jo i hvert fald, ikke? Altså, men hvorfor lægge den ind i sådan en slags rehabiliteringsdiskurs? Vil vi gerne ud og have nye koloniimperier? Jeg kan simpelthen ikke se, hvad skulle årsagen være til det. En af de store svagheder ved det her projekt Demokrati i Irak og andre steder har jo været, at det har vist sig, at det, man troede kunne være et demokratisk imperium, har utrolig svag base. Hvorfor? Fordi at der er ikke noget, altså når romerne tog ud og lavede imperier, ikke, så blev de rigere af det. Ikke? Men amerikanerne og europæerne er ikke afhængige af at tjene penge på deres imperier. Faktisk har hele deres moderne historie vist, at man bliver rigere af ikke at have imperier. Så med andre ord, hvad fanden skulle man have sat rent rundt for? Ja, så kan man så argumentere for, at man skal lave humanitære imperier og den slags her. Det er også helt fint. Det kan man så begynde at gøre, ikke? Men de har bare en utrolig svag base, og det kan vi jo se med det samme. For lige snart der bliver ballade, ikke? Så trækker man sig hjem. Fordi man har ikke tænkt sig at blive hængende i 100 år, for eksempel, ikke? Altså, og det er jo det tit, vi tænker om og glemmer, når vi snakker om imperialisme, om det er en sådan slags verdensordne ting, ikke? Det er, at vi husker, at historien, den er jo sådan, hvad skal man sige, den forkortes jo længere tid bagud i tid, du går, ikke? Så vi husker den nærmeste fremtid, fortid, meget, så det fylder enormt meget, så bliver det kortere og kortere, ikke? Men hvis man går en tur på Nationalmuseet, ikke, så jægerstenalderen, ikke? Det er 5.000 år, det er et rum, ikke? Så kommer vi op i Danmarks historie i 20. århundrede, ikke? Der er der 10 rum, eller hvordan det nu måtte være, ikke? Det betyder jo, at man for eksempel glemmer, at når man ser sådan til romerne, jamen, de kunne jo lave orden i deres verden, ikke? Ja, men det kunne de da også, men det, nogle gange tog det jo altså også ret lang tid, ikke? Altså det tog for eksempel romerne omkring et århundrede at pacificere Judæa, ikke? Og det krævede også lige, at man jævnede Jerusalem med jorden og spjernede templet, før man får alvor. Og så havde man ikke engang fået styr til dem, så måtte man faktisk jorde dem en gang til, ikke? Og smide dem helt ud, ikke? Sådan, så man først kunne komme tilbage under europæiske koloniimperier 2.000 år senere, ikke? Som andre ord, altså, jeg tror ikke rigtig, der er noget basis for at reaktivere en eller anden form på imperialisme, fordi der er simpelthen ikke noget, der skulle begrunde over for os selv, at vi gør det. Og det kommer mig, det får mig så til, jeg slutter nu, Ryan. Jeg stjæler lige lidt af Frederiks tid. Noget af det, den her konkurrence, som Ferguson rigtigt nok ser som centralt træk ved vestlig civilisation, en af prisen for den konkurrence var jo så også, at den faktisk resulterede i to verdenskrige, hvor at europæerne lystigt smadrer, og faktisk også fordi inddrog japanere og kineser og alle mulige andre gode folk i det, ikke? Lystigt smadrer hinanden i et omfang, som vi ikke kunne tåle længere. Så resultatet på det blev jo faktisk en række institutioner, som kom efter 2. verdenskrig. Nogle af de her institutioner kan Ferguson for eksempel ikke lide. For eksempel EU. Noget fanden har skabt ifølge Ferguson, ikke? Men den handler jo faktisk om at demontere eller at kanalisere den konkurrence ind i nogle fora og kanaler, som, hvor vi kan tåle konkurrencen uden at dø af det. Ikke? Fordi konkurrencen i dag er altså i sit yderste tilfælde yderste udtryk, og det glemmer vi jo lidt, ikke? Men det har vi faktisk lige vidst indtil for ganske nylig. Ikke? Altså det yderste udtryk for den form for konkurrence, det er atombomben. Ikke? Og den kan man ikke føre. Den konkurrence kan man simpelthen ikke gennemføre. Så derfor bliver man nødt til at finde på nogle andre ting. Det virker så lidt dekadent, ikke? Vi er overladt til forbrugersamfundet. På den anden side, altså, så skidt er det nu heller ikke. Ja? Tak skal du have. Tak til Peter Bang, lektor i komparativ historie ved Københavns Universitet. Der er utvivlsomt mange, der er uenige med dig i meget. Du forenede meget godt polemikeren og videnskabsmanden i et indholdsrigt oplæg. Men inden vi går videre til interne kommentarer og spørgsmål fra jer, så skal vi lige have en pause på 10 minutter, hvor der er vin og snacks der i lobbyen. Vi ses igen om 8-10 minutter. Ja, for at have sagt en del. Ja. Jeg var ked af, at det var altid, at du tog Burke frem.
Okay, kan vi lige få... Det kræver sin disciplin. Okay, vi fortsætter arrangementet med kom ind igen og tage pladser. Og så starter vi med Katrine. Har du nogen kommentarer til Peters oplæg? Altså nu var det jo... det var så meget kritisk overgået. Så hvis jeg skal kommentere det, så bliver jeg sådan nærmest en meget, meget dårlig stand inden for Ferguson. Men jeg vil sige, altså du begynder med, men det var selvfølgelig nok mest en vildhed med, at når han fremhæver kristendoms betydning, så er det fordi, han skal bejde til den neokonservative og hans publikum. Altså, det går jeg ud fra, var en vits, fordi ellers er, det da, er vi helt nede på, motivforskning. Okay, kan vi køre noget? Ej, men det der med, altså det, jeg går ud fra, at det var en vittighed, det der med, at når han fremhæver kristendoms betydning, så er det en lige, halv skal... vittighed, tror jeg. En halv vittighed, okay. Og så var der noget med romeriet, som ikke var gået under, som jeg heller ikke forstod. Men altså, fordi det har jeg, så vidt jeg har læst mig til, så der var det gået under. Romeren led videre, heldigvis, fordi der var nogen, der passede på den og sørgede for, at den gik videre, og den gik videre i, via den katolske kirke. Det blev til, nej, det er helt forkert. At det gik videre og smeltede sammen med kanonisk ret, og det var rigtig godt, og det var en smuk blanding. Men altså, den blev skabt af det østromerske rige, af kejser Justinian i 530. Men altså, romeriet, kan vi ikke være enige om, at romeriet, altså, det er ikke fordi, det er nogle små ting, ikke? Men altså, jeg synes måske, du er lidt løs krudt, du fører af mod Ferguson. Meget af det, du kritiserer ham for, er ting, han selv har diskuteret, og meget mere nuanceret, end du redegør for. Men det vil jeg ikke gå i detaljer med, fordi kan folk selv læse sig til. Så vil jeg bare lige sige, overordnet set, er det her jo ikke en forfaldshistorie. Det synes jeg også, du overbetoner. Altså, det her er ikke en lang forfaldshistorie. Det er en historie, en trumfhistorie. Hvordan kan det være, at den her lille snottede verdensdel pludselig i løbet af i 500 år blev så fantastisk mægtig? Og han synes jeg i høj grad også tager de andre civilisationer alvorligt. Men han abonnerer ikke på det der kulturelle selvhed, som jeg synes, du har en snært af, og siger, vi var også, Gandhi havde vel nok ret, at den vestlige civilisation ville være en god idé. Nej, Gandhi havde sådan set meget gavn af den vestlige civilisation, og lægevidenskaben var en kæmpe triumf også for inderne og så videre og så videre. Han tager meget den dobbeltmoral, hvor man på den ene side hakker på vestlig civilisation, samtidig med at man nyder godt af den. Og det er det, der er hans udgangspunkt. Og så laver han altså en forklaring på, hvorfor, et forsøg på en forklaring på, hvorfor gik det så godt. Og så spørger han, hvor står vi så i dag? Og her ser han nogle bekymrende tegn på forfald. Men han er nemlig ikke ude i et eller andet med det der sådan spingleragtige med sådan den der nærmest fascination, undergangsfascination. Slet ikke. Han forsøger faktisk ret nøgternt at sige, det kan vi gøre noget ved. Altså sådan en god gammeldags protestantisk arbejdsetik. Jamen, hvis det går for den forkerte vej, så lad os gøre noget ved det. Så jeg synes, du er ude i en karikatur. Jeg synes heller ikke, at han siger, at det er Vesten, der har monopol på denne her historieskrivning. Tværtimod, han siger, vi er jo netop ved at... Altså, de her gode ting, Vesten har produceret, det er jo, kan jo downloades overalt, og det bliver det. Men det er bare ingen steder, og det er jo hans tese, der, hvor man kan sige, at vi har alle seks ting. Altså alle de her seks power apps, for nu er killer apps, undskyld, som han hele tiden taler om. Og derfor er, altså, nogle steder har du konkurrencen, så har du ikke den frie presse. Andre steder, så har du den frie presse, så har du konkurrencen. Men lige præcis denne her kombination, som har været Vesten, den er enestående. Og hvad sker der, når vi synker tilbage? Jeg synes, det må være ubestrideligt. Det er jo ikke, altså, at Vesten, at Europa er mere presset globalt, ikke længere har førertrøjen, det mener jeg, er en banal konstatering. Og hvad sker der så, når vi så eksporterer det til resterlændinge, som er David Grasses oversættelse? Men det er jo ikke arrogant ment, det er faktisk fordi, vi vedkender os
Jeg synes det er, jeg overgår ikke det der selvhad, som jeg synes som jeg synes du lidt serverer. Hvorfor kan vi ikke være stolte af det, vores forfædre har skabt, og at konstatere, at der måske er nogen derude, der er meget bedre til at værdsætte det, end vi er, mens vi bare sidder og piller os i navlen. Det er det, der er hans pointe. Han siger jo ikke, at vi er fantastiske, fordi vi er vesteuropæere. Overhovedet ikke. Han siger, at vores forfædre kom med nogle gode idéer, og lige nu har inderne måske mere sans for det, og kineserne mere sans for det, end vi har. Det kan være, det der, det lever videre, mens vi bare ligger og nyder vores forbrugssamfund, til vi øvrigt ikke gider arbejde, fordi det er jo, konstaterer han også. Det synes jeg heller ikke, du har med, at Europa er falder sakker agter ud, når det gælder udstrækning, og dermed også arbejdsmoral. Jeg vil ikke gå ind i din kritik af hans Weber, altså det med hans Webers arbejdsmoral, fordi det mener jeg simpelthen, at det ikke, jeg mener ikke, du giver et korrekt referat. Han siger ikke, det var, altså vi fik vestlig succes, fordi de var poetanere og ikke brugte nogen penge og knoklede hele tiden. Nej, han siger, han modererer faktisk Weber og siger, det var forbruget i høj grad, der var afgørende, men det var også en øget intensitet i form af arbejdstiden, så man, det krævede en arbejdsmoral, men de må også meget gerne bruge penge. Så det der, altså, jeg synes, og det er godt, at du skyder på ham, så vi får gang i debatten, men jeg synes, du karikerer ham. Tak skal du have, Katrine. Det er noget, vi troede, der ikke skulle være uenighed nu, vores stjernfælde ikke var mødt op. Jamen, jeg joker altid med en ting. Jeg plejer altid at være den højreorienterede, og nu er jeg så ind som den venstreorienterede. Og det er også fint. Men nej, jeg synes ikke, det er et udtryk for selvhad. Nej, det siger jeg ikke. Jeg tror ikke, du hader dig selv. Men jeg tror heller ikke, at jeg hader europæerne. Faktisk synes jeg, at europæerne har rigtig mange ting, vi kan være glade for. Og være stolt af. Og en af de ting, jeg faktisk mener, vi kan være rigtig glade og stolte af, det er, at vi har formået at kanalisere vores såkaldte, lad os så sige, hvis vi nu skal tale det gammeldags, ikke, vores heroiske energi over i et relativt velfungerende forbrugssamfund, hvor vi måske er knap så ivrige efter at slå hinanden ihjel, som vi har været før. Altså, hvad er det? Han siger, at han er bange for, hvordan det ser ud i dag. Og der synes jeg altså, det virker på mig som om, at historikeren er gået lidt i hi, ikke? Og han er blevet grebet med af tidsånden. Den tidsånd, der for 10 år siden troede, at nu skulle det amerikanske århundrede vare mindst det næste århundrede ud, og at det demokratiske imperium skulle dominere hele verden, så fandt man ud af, hvad man allerede dengang faktisk kunne have tænkt sig selv til. Jeg skrev faktisk om, at det var en naiv imperialisme. Og alle mulige andre skrev også om det, at det ville blive meget, meget vanskeligt at gøre de her ting. Og det kommer ikke til at lykkes, sådan som man forestiller sig. Nu skriver man, så har man haft en økonomisk krise, og nu er vi pludselig alle sammen på røven, og så skal vi så sige, som man siger, det er så udtryk for en civilisatorisk krise. Den tror jeg faktisk ikke. Men hvis vi nu analyserer hans killer apps, ikke, og hvad er det, vi får ud af det? Jamen altså, vi fandt ud af, at konkurrencen var altså nødt til at blive rekanaliseret om og i noget mere produktivt, fordi at krig var blevet en umulighed. Eller hvis man egentlig skulle føre krig, så skulle man i hvert fald finde nogen, der ikke var en ligeværdig. Fordi ligeværdig krig var simpelthen for ødelæggende. Så har vi kanaliseret vores energi over i noget andet. Vi er blevet ekstremt velstående. Altså, Anders Fogh Rasmussen udgav en bog i den berømte bog der, ikke, om velfærdsstaten, hvor han læste Aristoteles. Og det synes jeg var fantastisk, han læste Aristoteles. Det var en skide god læsning af Aristoteles. Han advarede danskerne om, at vi kunne blive slaver af velfærdsstaten. Men der er jo også en anden fare i den der i kapitalismen, og det er så den, der ligger i den protestantiske arbejdsetik, ikke, er, at vi bliver slaver af at tjene penge. Altså hvis nu europæerne faktisk synes, det er en god idé at holde en uge mere eller to uger mere ferie, end for eksempel amerikanerne gør, er det udtryk for en krise eller for fald? Jamen altså for pokker, hvis man tjener alle de her penge, skulle man så virkelig være så grådig, så altså, at man ville insistere på, at meningen med tilværelsen er 6 iPads, snarere end 4 per husstand? Jamen, altså, der har jeg simpelthen den indstilling, at vi skal selvfølgelig have økonomisk vækst, og det har jeg lige stort og prist, og det er en rigtig god ting, ikke? Men vi skal jo altså også bruge pengene. Og hvis vi kan tjene så mange penge i det her samfund, som vi gør i dag, og leve så fuldstændig afsindigt i overflodet, fordi historisk set lever vi i afsindigt overflodet. Altså, ikke engang dem, der tænkte på paradis, kunne have forestillet sig et land som Danmark. Vi lever i sådan en overflod. Så hvis vi mener, at vi så også insisterer på faktisk at udnytte den frivillighed, vi har fået, til faktisk også at være lejende mennesker,
Det mener jeg faktisk er en total fejllæsning af situationen. Jeg mener egentlig, at vi skal netop forstå, hvor privilegeret vi er i en situation, vi er i. Og så skal vi selvfølgelig sørge for at bevare stærke samfund, så vi kan forsvare vores position i verden i det omfang, det måtte være nødvendigt. Men altså, at vi skulle spille vores velstand på at dominere verden, sådan en slags form for imperial eventyr eller sådan noget. Det forekommer mig, altså sådan set, det tror jeg heller ikke, du gør. Det er ikke det, han siger. Men han har en meget stor nostalgi efter imperiet, ikke? Og dengang Vesten bestemt alt i verden. Og jeg siger bare, at vi har fået noget andet. Noget, der er bedre. Er det noget, du har en kommentar til, Katrine? Nej, altså, man kan sige, den store diskussion om hvorvidt vi er i forfald eller ej, kan vi jo måske tage lidt senere, men altså noget af det, som jo han nævner, og som jo bliver nævnt, som jeg synes er ubestrideligt, det er, at vi har et kontinent, der ikke reproducerer sig selv. Det er jo, synes jeg, er ret... Altså, europæerne bliver ældre og ældre, de tomme bukker og alt det der. Og så skal jeg nok være ride en kæphæs, men han peger også på voksne problemer med militant islam og så videre, og netop det der med en kulturel selvbevidsthed hos dem, og en manglende kulturel selvbevidsthed hos majoritetsbefolkningen. Og simpelthen også, altså han gør det i meget nuanceret og stilfærdigt, men at der er en voksende kløft simpelthen også der. Men altså, det var bare en lille... det der med, at det, er så, det går så fantastisk godt. Jeg synes, det der med reproducering er sådan set et ret bestrideligt tegn på, at det ikke går så fantastisk godt. Ja, I toner næppe til enighed, så hvis du har en kort afrundende kommentar, Peter, inden vi går ud til salen. Ja, han glemte jo så en killer app i hvert fald, kan man sige. Der er glemt mange. Den manglede. Altså, mere sex. Men så skal vi tilbage til 68, bare uden prævention. Nej, ved du hvad? Altså, jo, det synes jeg faktisk er et alvorligt problem, ikke? Men der er også stor forskel på, hvordan samfundet reproducerer sig selv. Det, altså, det er et problem, men det er jo ikke et problem, man ikke kan adressere og takle. Og det er ikke nødvendigvis udtryk for et grundlæggende forfald. Det er snarere udtryk for netop, at vi er i en historisk uvant situation, hvor at man simpelthen ikke har været... Altså, vi skal formå at indrette et samfund, hvor folk de insisterer fandme på at leve uendeligt længe, ikke? Grundlæggende set. Og hvordan får vi så det til at gå op? Det er en ny udfordring for os, ikke? Men det er jo sådan set egentlig en udfordring, som faktisk er fuldstændig fraværende, sådan som jeg læser Fergusons bog. Ikke? Og det vil være en ny historie at skrive, ikke? Altså at faktisk, og det, hvis man skal måske sige det på den måde, jeg synes hans bog. Altså, jeg vil gerne lige sige, Katrine, ikke? Altså, vi deler faktisk en hel række ting. Altså, jeg var vildt glad, da jeg læste, at han, som meget han gjorde ud af Burke. Burke er en af mine superhelte. Jeg har brugt så meget tid på at læse mig igennem sammen alt, hvad Burke skrev og sådan noget. Han er en superhelte, ikke? For mig. Og jeg er vild med hans idé om, at vi skal læse gode kanoniske værker for den vestlige civilisation. Og jeg kan også godt lide Adam Smith derinde i den samling. Og der er også andre, jeg manglede, ikke? Og Shakespeare er også fin. Altså, der var masser af ting der, ikke? Men jeg tror ikke på, at hvis man egentlig tænker som om, altså de værker, de handler for mig om at skabe civilisation. Men hvad er civilisation? Ja, civilisation, det er, at man lægger, ja, hvordan skal vi forstå, hvad civilisation er? Det er Nietzsche. Nej, jeg kommer lige, jeg kommer til, nu kommer pointen, ikke? Nietzsche, ikke? Han skriver om, hvad civilisation er på en god, på en dårlig måde, ikke? Fordi han vil nedbryde civilisationen, han vil tilbage til sådan urkræfterne, ikke? Finde Dionysos nedenunder den apollinske græske kultur, der hvor rationalitet og sådan noget hersker. Men det han siger der, det er egentlig, at den måde, at det der gør den græske civilisation stor, ikke, det er, at den der rationalitet, som grækerne udvikler, og den der skriftkultur, de udvikler, den tillader os at se det vilde og dyriske i øjnene. Ikke? Og det er det, at civilisation også kan gøre for os, ikke? At det er faktisk, at det tøjler faktisk det forestilling om autenticitet og ægthed, og lægger et lag ind, hvor vi kan mestre det, og vi kan lege med det, og vi kan faktisk tillade... Altså, i den forstand er situationen faktisk egentlig i mange måder et dekadent fænomen, fordi man lægger en skærm ind mellem sig og det autentiske. Man spekulerer og reflekterer hele tiden over, er det nu godt nok det, jeg laver, eller er vi ikke blevet usunde i vores måde at være på? Altså, det er et sundhedstegn, at vi lever sådan. Ikke? Det er det, der er civilisationen for mig. Det er netop tvivlen, refleksionen, interaktion.
en række store værker, hvor andre har tænkt interessante tanker, som man så går i dialog med at reflektere over. Ikke? Ja, det er i hvert fald centralt i Nietzsche, at den gode civilisation, den kan rumme passionen midt i rationaliteten. Og det synes jeg, at den her diskussion har vist meget fint, at Fergusons værk ansporer til. Men vi skal til og over til spørgsmål fra salen, og der skal jeg lige sige et par ting, inden vi går i gang. Det første er, at vi streamer spørgsmålene til internettet. Det andet er, at man som spørger rejser sig op og siger sit navn, inden man stiller sit spørgsmål. Medmindre man er gangbesværet, så må man selvfølgelig gerne blive siddende. En tredje ting er så, at meget lange spørgsmål ikke egner sig til det her forum, så der må man prøve at løbe efter panelet, hænge fast på deres biler, som de kører bort herfra, hvis man har lange spørgsmål. Altså det er korte spørgsmål. Udbanen. og endelig, så altså med mindre, at det har vist sig, at der ikke er flere spørgsmål, så er det et spørgsmål per gang, man får mikrofonen. Okay? Vi havde en spørger her. Husk at sige det navn. Carl Peter Poulsen, det var angående det demografiske problem. Altså, i virkeligheden så taler vi jo, når vi taler om Vesten, så taler vi med en meget bred kam, ikke? Fordi vi ser jo for eksempel på to europæiske lande, Tyskland og Frankrig, at om halvanden generation, så vil befolkningstallet være inverteret, således at der vil være nogle 80 millioner franskmænd og omkring 60 millioner tyskere. Og så kan man så sige, hvorfor? Og det kan så være noget med, at franskmænd og lamour og sådan noget, men det kan jo også være noget med en bevidst fransk befolkningspolitik, hvor man belønner folk, eller man har i hvert fald gjort det indtil denne Hollande, har belønnet folk, hvis de fik mere end to børn. Hvorimod man i Tyskland jo altså er gået modsatte vej, fordi man i Tyskland har en udpræget sparekultur. Ja. Tak. Ja, nogle kommentarer til spørgsmålet? Bare kort, altså nu kan vi hurtigt komme ned i det her emne, men altså ned, hvis jeg ikke fortaber os i det, fordi det er så afgørende, er det heller ikke for bogen, men jeg tror, du har ret. Altså Frankrig lavede en børnepolitik simpelthen lige efter 1. verdenskrig, fordi de skulle have indhentet alle de franskmænd, der var faldet. Så det er fuldstændig rigtigt, og det har Tyskland ikke på samme måde. Men selv hvis du ser på det på tværs af altså de europæiske lande, så er kontinent, altså hvor Europa er ikke i stand til at reproducere sig selv. Jeg mener, undtagelsen er Irland. Meget interessant. Super. Jeg gentager lige, at det er kortere spørgsmål, vi efterlyser. Og vi har en spørger her. Husk at sige dit navn. Bertel Lohmann Andersen. Jeg vil gerne spørge, om I har bemærket, at der mangler en synsvinkel, både hos Ferguson og hos jer, nemlig den, der har at gøre med teknik og naturvidenskab. Fordi i øjeblikket er vi for første gang i historien, så vidt jeg kan se, i en situation, hvor den vestlige verden alene afviser at bruge naturvidenskabens landvindinger. Og jeg skal nok lade være at sige det frække ord i dag, men jeg kan nøjes med at sige, at hvis ikke vi får stoppet det, der går under betegnelsen grøn omstilling, så vil Vesten gå under hurtigere end Romeriet. Tak. Energipolitik. Er det dig, Peter? Ja, altså jeg er jo nødt til at repræsentere det optimistiske synspunkt her, ikke? Altså jeg har ikke nogen aktier i grøn energi, vil jeg gerne lige sige til at starte på, men det er jo dog trods alt, lad os nu sige, at den der økologiske bølge så lykkes, så er det jo på baggrund af udnyttelse af vestlig naturvidenskab. Så det er jo ikke et spørgsmål om, hvordan man vil bruge den, ikke? Selv hvis vi nu skal sige fy-ting, sådan noget, så fatter jeg stadigvæk ikke, hvorfor man mener, at atomkraft ikke skulle være et svar på nogle af de her spørgsmål. Men det er vel en diskussion, vi har, ikke, i samfundet. Det spørgsmål er det en krise? Altså, det er vel et sundhedstegn. Altså, hvis man kan se på, man kan finde i hvilken som helst periode for væsentlig i den her civilisationshistorie, som Ferguson beskriver, ikke? Vil du i hver eneste generation kunne finde folk, der fortæller os, at nu er det ved at gå helt af helvede til? Men historien, ikke? Og der synes jeg faktisk, at Ferguson er lidt for lidt optimistisk, ikke? At historien fortæller os, at vi plejer at være ret gode til at håndtere det der, den der tvivl og omsætte den i noget produktivt. Og det gælder sådan set også, tror jeg, med for spørgsmålet omkring befolkning, ikke? At det finder vi vel også ud af, ikke? Men det er da klart, at man skal ikke levere, man skal ikke ignorere de problemer. Tværtimod skal man italesætte dem og løse dem. Og der må jeg jo så sige, nu kommer historikeren lige på mig. Nu er jeg så kommer det her optimistiske budskab, ikke? Men selv så jeg undrer mig over, hvis man læser historie,
Der er den der forfaldsfigur, den går igen altid. Man finder dem i alle tider. Romerne, de troede også, de var ved at gå helt rabundus. Det gjorde de, det troede de allerede under, mens de historieskriverne skrev under Augustus, ikke? Og det var der, det var jo fandme, vi kan jo se, det var simpelthen, det var lige engang nået toppen endnu. Gibbon, han kaldte deres det andet århundrede efter Kristi, altså 200 år efter Augustus, for den lykkeligste periode i menneskehedens historie. Men det er allerede der, havde romerne i 200 år ment, de var på vej ned. Så altså, hvad fortjener den der forfaldsfigur til? Jeg tror, den fortjener til at holde os skarpe. Jeg tror, den fortjener til at få hjælp os til at adressere problemer, og på en eller anden måde virker det som, altså, som om, at mennesker bedst adresserer problemer ved at tale om dem i forfaldstermer, snarere end at tale om dem i sådan lidt mere jordnære, nede på jorden termer. Det synes jeg faktisk er et interessant fænomen som historiker. Jeg håber, jeg engang får tid til at udfordre. Så vi holder os skarpe ved at tro, at vi er ved at gå under hele tiden. Vi har en spørger til her, og jeg kan se, der er mange, der gerne vil til sig igen. Husk, et enkelt spørgsmål og kort. Tak. Ja, jeg hedder Bøje Havre, økonom, psykolog og investor, og derfor vil jeg godt sige, at det der med forbrugersamfundet, der driver det op, der mener, at vi mangler noget mere med investeringer. Det skal der jo til. Også hvis man betragter børn som investeringer. Men mit egentlige spørgsmål, det er, fordi jeg er økonom. Ikke? Nu er der altså kommet Thomas Piketty, der har givet en Nobelpris også til en fransk økonom. Jeg tror, vi kan lære meget af dem, at tingene skal være ligevægt. Og så tror jeg, altså så kan I svare på, om det er først og fremmest til historikeren. Så kan I så svare på, eller du kan svare på, jamen de der forfaldsteorier, det kommer måske igen. Desværre kommer måske både socialismen og kristendommens store betydning igen, ligesom devalueringer i økonomisk teori. Men det der med fordelingen, I ser heller ikke noget om for eksempel den russiske revolution, den har da også haft en vis betydning. Og tak for to fremragende inspirerende oplæg. Jeg skriver videre på Facebook om det. Det glæder vi os til. Tak. Ja, det var til dig igen, Peter. Ja, men Piketty synes jeg selv er interessant, ikke? Og altså nu taler vi Ferguson i dag, ikke? Altså jeg har også lagt mærke til Fukuyama, ikke? At gå i gang med, altså fordi det jeg læser dem egentlig som repræsentanter for en, hvad skal man sige, ny borgerlig politik, der faktisk handler om at forsvare ikke toppen af det kapitalistiske system, men netop den solide med kerne af borgerskab i kapitalismen, som handler om netop om en form for kombination af arbejdsetik, hårdt arbejde til normale lønninger, og man så bagefter går ud og forbruger som en god borger. Det er faktisk en samfundsgruppe, som jeg tror, at vi bliver nødt til, og altså i Danmark tror jeg ikke, det ser jeg ikke noget problem for den. Den dominerer totalt, ikke? Men altså det er globalt, og derfor kommer det også til at blive en udfordring i Danmark, ikke? Er det da helt sikkert, at det må være en af de absolut største udfordringer for borgerligheden lige nu, er faktisk at formulere det program, hvor at det ikke er sådan, at alle de der sidder bare placeret på strategisk rigtigt, kan rende med alle pengene, mens at dem, der egentlig laver arbejdet, bliver spist af med små og smuler. Ikke? Det er faktisk ret væsentligt. Jeg takker for svaret. Jeg er fuldstændig enig. Ja, ja. Okay, så vi går videre til endnu en spørger. Husk at præsentere dig. Ja, det skal jeg nok. Martin Aarup, og nu vil jeg skal minde jer om, jeg er den eneste, der kan tillade mig at gøre det her, fordi jeg er Ryans chef. Jeg vil trodse Ryan og lige komme med en hurtig kommentar. Det er jeg er enig med Katrine i, at jeg synes, du er for, lidt for uvenlig over for ham, især på den måde, at jeg er enig med dig i, at han ikke giver en nuanceret beskrivelse af verdenshistorien, men det er jo heller ikke hans, det er jo sådan set ikke målet med bogen. Målet med bogen er vel at skrive sig ind i en tradition tilbage fra Adam Smith, over en lang række, senest i 90'erne, David Landes med Smith skrev Wealth of Nations, Landes skrev Wealth and Poverty of Nations, og en lang række andre bøger har beskæftiget sig med, hvordan i alverden kunne det lade sig gøre, at det her backwater gik hen og blev så velstående. Det er jo relevant. Mit spørgsmål relaterer sig til det, og det er, den forfaldshistorie, jeg lige har talt om, du siger, det kunne være interessant at beskæftige sig med, økonomer har beskæftiget sig med det, og det viser sig, at mennesker er villige til at gå meget længere for at undgå tab, end til at opnå gevinst. Og det er måske derfor, vi har traditioner. Mit spørgsmål er egentlig til jer begge, måske egentlig virkelig mest til Katrine. Kunne man forestille sig, at netop forfaldshistorien har, som du siger, holdt europæerne og Vesten mere på tæerne, fordi forfaldshistorien ligger indbygget i kristendommen? Andre religioner. Jeg ved ikke, om den gør. Det er mit spørgsmål til jer. Det er svært. Jamen altså, jeg sidder sådan faktisk og savner nu på Cepos, er der altid nogle
knaldhårde liberale økonomer, der kan tage kampen op i lyseblå skjorter, og i dag er det kun mig, og jeg savner en af dem, fordi det er ikke mit område. Og jeg synes, tak for jeg synes, du gør lidt af det. Men altså, jeg kan ikke genkende den her karikerede forfaldshistorie. Jeg synes faktisk, at han afviser alle de her sådan cykliske forfaldshistorier, med, altså, som jo netop også prægede romeriet. Man kender ikke timen, man kender ikke dagen, når altså, det kan ske, ikke? Det kan ske i vores generation, vores civilisation er sårbar, og det synes jeg han har, der taler han som en klog historiker, det kan ske på en generation. Om det så er, altså man kan sige, kristendommen har vel, jeg ved ikke om det har, den har selvfølgelig et frelsesskema, som jo er, som har en happy ending i til sidst, men jo en verdensdom først, og derved også måske netop, altså hvis man ser på Johannes åbenbaring, netop en, det bliver værre, og så kommer Kristus tilbage, og så kommer den endelige afslutning. Men altså, om det er det, der er holdt os skarpe, det ved jeg ikke. Altså, det er vel snarere, at man har, altså, jeg synes også, vi skal passe på med denne her, skal vi sige, placere kristendommen på denne her nyttefunktion. Hvor var det fedt, at der kom den her religion, som lige passede med, at de kunne rigtig få akkumuleret en masse kapital og så videre, ikke? Fordi jeg synes også, at han siger, Vesten er det bedste og det værste. Bogtrykkunsten, den skaber fantastiske ting, men den heksehammer er en af de største. Den er også med til at sætte fod i heksebålene, fordi den her heksehammeren, som er fra 1300-tallet, den bliver rigtig først spredt med trykpressen. På samme måde kan man også sige, at vi kan jo ikke forestille os måske kommunismen uden kristendom. Det er jo en sekulariseret kristendom. Så kristendom er også nogle enormt uhyggelige sider, når den bliver sekulariseret. Men altså, det gode ved kristendommen, som det er selvfølgelig, at du har individets betydning. Den er fri af verden, fordi du står til ansvar over for en transcendent magt. Og så har du realismen. Altså, som jeg synes er den store sats, når man skal ud og missionere kulturelt, at kristendom har et realistisk syn på mennesket, uden at fordømme det. At vi er syndere, at vi er fejlbarlige, men vi har alligevel værdi. Det synes jeg er den store civilisatoriske, man kan sige, det kan man rose kristendom for. Men jeg synes også, nu skal jeg nok sidde her, jeg plejer at forsvare kristendom helt vildt. Men kristendom er jo jeg vil sige, det værste og det bedste. Ligesom mange, jeg synes også, han er sjov og sofistikeret. Selvfølgelig er han glad for sin kultur, og han er især glad for angelsaksisk kultur, det er der ingen tvivl om. Men han har også blik for tvetydighederne, ikke? Og det samme synes jeg, vi skal have med, som sagt. Sekulariseret kristendom, det er noget af det mest forfærdelige, man overhovedet kan forestille sig. Ja, tak. Har du noget at tilføje, Peter? Jamen altså, jeg ved ikke, jeg synes ikke, det er en karikeret indstilling med karakteristik af bogen, jeg giver. Jeg siger også, at den er en absolut glimrende fortælling. Ikke? Jeg synes bare, at når jeg ser på, hvad der ellers er, andre, ikke? Så kan jeg se, at jeg læser den ind i den diskurs, for nu at bruge et fint ord, ikke? Som er derude. Ikke? Og der synes jeg simpelthen, der er givet et mere nuanceret svar på, hvordan den her modernitet er. Nå, hvor er alting er? Altså, det, han har, han, jeg synes, når jeg læser bogen, ikke? Fordi det er så rigtigt, ikke? Så ser han, at der er for eksempel sådan en imperial nostalgi. Ja, imperien, de krakte alle de her gode ting, men de gør godt nok også alle de her dårlige ting, ikke? Men de kommer sådan lidt, ja, det gjorde de så også, ikke? Men alligevel var de her imperier sådan gode, ikke? Altså, som historiker der siger jeg bare, jamen, de var gode og dårlige, ikke? Og det var vel så det med, og hvad skal vi bruge nostalgien til i dag, ikke? Er det, altså, vi er blevet rigere ved at fragive os den der magt og dominans sådan på det politiske plan, ikke? Men det er vel en liberal grundfortælling, ikke? At man kanaliserer energierne væk fra den heroiske militære indsats, og går i stedet for i gang med at handle og blive rigere sammen. Ikke? Hvis man gør det, så bliver vi rigere sammen, ikke? Men magt er også et nulsumsspil. Og det vil sige, at hvis de andre bliver rigere, så bliver vores relative velstand i forhold til dem jo formodentlig nok lidt mindre, specielt hvis man ser på sådan nogle, som altså var ekstremt fattige. Ikke? Så hvis de bare bliver lidt rigere, ikke? Så bliver de allerede meget, meget rigere relativt. Ikke? Og så går vi i total koma, ikke? Men det tager enormt lang tid, inden Kina kommer op på et velstandsniveau, der bare nærmer sig vores. Og hvordan kan det være, at vi lever i en tidsalder, hvor at vi ser en global middelklasse vokse frem? Ikke? Det er helt fantastisk, hvor mange mennesker, der er blevet hævet ud af fattigdom og ind i, lad os så kalde det ikke fuld vestlig velstand, men lad os så kalde det aspirerende vestlig velstand.
Jamen det er da en fantastisk fortælling, ikke? Og vi er oven i køb, og mens det sker, så bliver vi godt nok ikke sådan helt lige så meget dominerende, som vi var førhen. Men vi bliver faktisk rigere, mens det foregår. Det er vel egentlig ret godt. Altså det er næsten, altså det betyder ikke, at man skal være jubeloptimist, og at man ikke skal for eksempel sætte grænser op for Kina, når de begynder at lære bølleadfærd over for deres naboer osv. Det betyder naturligvis, og det betyder heller ikke, at vi skal afruste og sådan nogle sager, sådan, så vi ikke længere kan forsvares. Men det betyder måske, at det er faktisk egentlig en ret fantastisk verden, der ligger der, og der sker rigtig mange gode ting. Og vi skal selvfølgelig ikke være tosset gode. Og vi skal i øvrigt, og det er jeg helt enig med ham i, at vi skal faktisk være glade for mange af de ting i vores civilisation, ikke? Men mit billede af vestlig civilisation, jamen, det omfatter da også en som Gandhi i dag. Skulle vi virkelig have vestlig civilisation uden Gandhi? Hvorfor læser vi ikke Gandhi også? Og sådan noget? Det er der store skrifter, inspirerende skrifter, ting vi kan lære af. Hvis der endelig er noget, hvor i, som jeg personligt mener, at Vesten så, hvis vi endelig skal bruge de der ord, ikke, har adskilt sig fra resten, og det er altså kun nogle vestlige samfund, det er vel, at man faktisk har udviklet systematiske humanvidenskaber, og også andre videnskaber, som studerer de andre kulturer. Det synes jeg faktisk er fantastisk, og det er en af de der store elementer af vores civilisatoriske arv, som vi faktisk skal være glade for. Og det skal vi huske på, når gang vi fortæller, at de ikke er nyttige og ikke kan bruges til noget. Super. Tak skal du have. Vi kan nå et sidste spørgsmål, inden vi skal runde af. Var der en spørger mere? Ellers har jeg... Ja, der var en herovre. Ja, Henning Dus, det er nu mere en kommentar. Jeg synes, at Niall Ferguson, som så mange andre skammerider, Max Weber, fordi bogen hedder ganske vist Den protestantiske etik, men den handler faktisk om kalvinismen. Og det er netop det, der er det paradoxale ifølge Weber, at en religion med en prædestinationslære kan omforme sig, så det at lykkes i den dennesidige verden bliver et indicium på, om Gud er med en eller ej. Og det bliver så et spørgsmål til Katrine. Den mekanisme findes jo overhovedet, så vidt jeg ved, ikke hos Luther. Er det helt forkert? Tak. Det var et spørgsmål. Jamen, det er rigtigt nok, at det er den kalvininske etik, og det er ovenikøbet en særlig, en vulgær kalvinisme. Det er jo ikke generelt, en stor kalvinsk teolog som Karl Barth, han var den største teolog i 20. århundrede, han er slet ikke derude. Så man kan sige, det er en bestemt, skal vi sige, jeg vil næsten sige sekterisk del af protestantismen, han har blik for. Men jeg vil sige, jeg synes ikke, at Ferguson grider den kæphest. Jeg synes, han har en ret... Han diskuterer Weber og gør det ret nuanceret, og peger også på nogle af problemerne i hans tese. Blandt andet, at katolicismen måske ikke var så uproduktiv, som den blev gjort til. Han påpeger, at det som protestantismen især bidrog med, og det synes jeg virker overbevisende, det var læsefærdighed. Men Weber har jo også, det skal jo dog siges, noget af det, som han jo gør opmærksom på, det er kalsitikken. Og kalsitikken er jo ikke denne her med, at jeg, hvis jeg tjener en masse penge, så hører jeg til blandt de Guds udvalgte. Det er simpelthen bare at bruge det pund, mig bliver givet. Ikke? Altså at gøre min pligt hernede, fordi det er en opgave, jeg har fået. Og det, altså, beruf kommer jo simpelthen ind i det tyske sprog via Luthers bibeloversættelse. Altså vocatio. Og der tror jeg, det er jo også, altså det kan man sige, der kommer arbejdsetikken uden den der sådan specifikke kapitalisme-fokusering. Der synes jeg, der Weber overbevisende, synes jeg, og der synes jeg også, det er der, det Ferguson bruger den til. Men han køber ikke hele Webers. Og det er en meget tendens, at det er et meget, meget interessant studie, men det skal tages med et stort grænsalt, hvis man kan tage et stort grænsalt. Peter, har du en sidste kort afrundende kommentar? Jamen altså, så kunne jeg da sådan i harmoniens for at det lige det sidste med Luther om at gøre sine pligter i kald og stand, ikke? Det var vel egentlig også det, jeg snakker om her, ikke til sidst.
at hvis man vil have en borgerlighed i dag, ikke? Altså, den er, det er, men i dag vil det så bare være mere en borgerlighed a la Voltaires Candide, ikke? Altså, folk de rejser rundt og skal opdage hele verden, ikke? Og så ender de med faktisk at lykken, den finder de i et relativt stille borgerligt liv, hvor man arbejder og produktivt og forbruger, men hvor det ikke er heroisk, ikke? Og det ser jeg som, han er sagt, opgaven for vores borgerlighed, der ikke er at lade os rive med i dels af sådan undergangsforskningen, men heller ikke den der sådan dyrkelse af de hurtige penge, men netop snarere mere besættelse på middelklassen. Ikke overklassen, men middelklassen. Og det tror jeg faktisk bliver en af de interessante spørgsmål over de næste mange år. Ikke? Fordi så handler det jo netop også om, hvordan får man skabt et middelklassesamfund under moderne forudsætninger, der faktisk kan reproducere sig selv, hvor at kvinderne har lyst og tid til at få børn, for eksempel. Ikke? Så vi ender med Aristoteles og den gyldne middelvej. Samt simpelthen nogle aktiviteter, der fører til børn. Ja, tak til vores to talere. Katrine Winkelhøj, teolog, samfundsdebattør og formand for Trykkefrihedsselskabet. Peter Fibiger Bang, lektor i komparativ historie ved Københavns Universitet. Tak til jer, fordi I kom. Og som Martin Aarup sagde, da I kom ind, så kan I købe Civilization til særpris 249 kroner. Lige derude, hvor der også var vin og snacks, og I derfor har gode minder om at være. Tak. En god bedste, Lille. Det var hyggeligt. Ja, tak.